vender tilbage til det der med at have en arbejdstid, der hedder fra 11 om aftenen til 7 om morgenen. Du jo må være ude blandt mennesker, som jo har deres bedste fest nogensinde, lige der. Hvordan ryger man ikke selv med i det, og bliver, altså nu siger jeg for sjov jo, at du bliver skidefuld. Det gætter jeg på, at du ikke gør, eller hvad? Det gør jeg faktisk ikke. Jeg har aldrig haft det helt store hang til at være frygtelig påvirket. Jeg får kæmpe kick af at stå på en scene og underholde folk, og kommer med et godt smil, og folk er glade, og så det er meget for mig. Hvad med stofferne? Fordi det er jo et miljø, hvor det er vel der er flest stoffer i stort set, medmindre man er gangster, så er det vel der er flest. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det virkelig dumt, men altså det er vel det sted, hvor der er flest stoffer. Det er vel det er klokken 7-8 om morgenen ved et diskotek i København eller i provinsen, eller hvad? Ja, det tror jeg. Det vælter med stoffer. Hvad med dig selv? Er du også en af dem, der så er på det, eller? Jeg har været så heldig, eller så godt opdraget, eller hvad man skal sige. Jeg har aldrig prøvet at tage hårde stoffer. Det tror jeg også det har været en kæmpe force for mig. Fordi så stopper festen ligesom, når den normalt gør, og ikke fortsætter og kan være klar næste dag. Men nu ser vi hårde stoffer. Hvad hvis vi går lidt over en anden retning og siger de blødere stoffer? Det er fordi, der er jo mange af jer musikere og kunstnere. Det er jo noget med at ryge nogle joints og sådan noget der. Hvordan forholder vi os til den? Jamen altså... Kan det lade sig gøre? Nu vil jeg bare lige... Nu havde jeg lige tilfældigvis en lille joint med i... Jeg ved ikke, vil du kunne ryge sådan en nu? Vil det ødelægge aften for os, hvis vi gør det? Om jeg ville kunne ryge den nu? Jeg synes måske lidt, at der er... Det kan simpelthen gå med i Danmark, og det kan ske. Jeg kan godt se, at det vil lette, at man tænder sådan en joint. Jeg tror, der er så mange unge mennesker, der følger med i, hvad jeg laver lige nu, og det kunne godt være, at jeg skulle gemme det til en anden gang. Nu føler mig lidt på presse, så... Hjortøj! Kan du ikke lige ryge den der færdig for mig der? Jeg bliver nødt til at snakke om ting, som... og der kan du så svare på, hvad du har lyst til med det, men jeg synes